skal du have en iPhone 6s eller 6s Plus frem for din nuværende iPhone fra sidste år. Det finder du ud af her. Velkommen til meremobil.dk Web -tv. Apple har i de to nye telefoner opgraderet hardwaren ganske kraftigt, men i daglig brug der mærkes der faktisk ikke nogen forskel. Det gør der til gengæld på, vægten for iPhone 6s har taget 14 gram på, og det mærkes tydeligt. Den største forskel i daglig brug er uden tvivl 3D Touch, funktionen der registrerer, hvor hårdt du trykker på skærmen. Det kan så udnyttes til forskellige funktioner i brugerfladen eller direkte inde i applikationerne. For eksempel kan du ved at trykke en lille bit smule ned på skærmen oven på kameraikonet få hurtig adgang til selfies, og gør du det samme på fotosikonet, ja, så er du adgang til at se de billeder, du har taget for præcis et år siden. På den her måde kan du også oprette en ny kalenderaftale eller sætte en alarm. En anden del af funktionen hedder Peak og Pop. Jeg kan du kigge på f.eks. et weblink uden at åbne det helt op. Så når du har linket, så trykker du bare lidt ned, efter du ser et preview, og trykker du så helt ned, jeg så åbner siden op i fuld størrelse. 3D Touch er uden tvivl en rigtig fed detalje, men jeg synes ikke, at det har ændret min brug af telefonen særlig meget. Husk også at se vores indslag, hvor vi går helt i dybden med 3D Touch-funktionen og de muligheder, der ligger i den. På kameradelen får du nu 12 megapixels i stedet for kun 8, og mulighed for med begge modeller at optage 4K-video. Men det er stadigvæk kun den store model, iPhone 6s Plus, der har optisk billedstabilisator. Og igen ser vi ikke en markant forskel på billeder taget med de gamle og de nye modeller. Live-fotos er en anden nyhed i begge nye telefoner. Her optages et sekund video før og efter du trykker på udløseren, så du får et lidt mere levende galeri. Vi så først en tilsvarende funktion tilbage med HTC One M7 for et par år eller tre siden. Men selvom man genudsender eller efterligner en sådan funktion som den her, ja, så bliver den ikke nødvendigvis mere anvendelig. Derimod vil du tydeligt kunne mærke, at fingeraftrykslæseren er blevet dobbelt så hurtig. Hardwaren i de to nye telefoner er mere strømeffektiv end det vi tidligere har set. Men iPhone 6s skal stadigvæk lades hver nat, mens en iPhone 6s Plus, der har et større batteri, faktisk godt kan køre halvanden dag iPhone 6 S og 6S Plus er telefoner der holder hvad de lover, og det er ganske simpelt fremragende smartphones. Jeg gav sidste år en topkarakter til iPhone 6 og 6 Plus, og jeg har ikke kunne finde nogen rationelle, rigtig gode argumenter for at nedgradere karakteren i den her omgang. Der er finjusterede på det hele, og telefonerne er bestemt ikke blevet dårligere. Derfor ender det også i år med en topkarakter på 6 ud af 6 mulige stjerner.